Vi har faktisk, du har været så heldig at give os et klip for den gang, da du var 15 år gammel, i Ry, på din Monza. Og jeg vil næppe den eneste her, der godt kunne tænke mig at se, hvordan Peter han så ud, da han var 15 år gammel. Så han sådan her ud. Den, der kommer nu, er perfekt. Wow! Okay, Peter. Er du helt rød i hovedet nu? Ja, det skal du da ikke lide.